Nå, jeg tror sgu, jeg går i seng nu. Hvad fanden? Hvorfor er himlen rød? Hey, sæt dig lige for, mand! Hvad fanden? Hvorfor virker hjørnerne ikke? Der var en, jeg kunne spørge. Jesus Christ, slap lige af, altså. Ved du, hvad der foregår her? Altså, hvorfor er himlen rød, og hvorfor virker hjørner ikke, som de skal? Hør her, det her er en forkert verden. Intet er, som det skal være. Du skal finde en magisk artefakt, som vil bringe denne verden og din egen op igen, som det skal være. Hvad fanden? Hvorfor er jeg der tøj på? Nå, okay, men hvor er det magiske artefakt overhovedet? For at finde ud af det, skal du besøge ølhackeren, han går på fodboldbanen. Okay. Okay, nu står jeg simpelthen i et amfiteater. Hvad foregår der her? Jeg går videre. Goddag, Mester Får. Ja, jeg tror altså ikke det her. Og der var han. Undskyld, ved du hvor... Du leder vel efter det magiske artefakt? Hvorfor bliver alle med at afbryde mig? Men ja, hvor er det? Det magiske artefakt finder du på Magimarken. Okay. Ja, det er så ikke her. Hvorfor fanden har jeg fået den her t-shirt på? Nå, jeg ved videre. Hvad fanden er det her? Notesbog. Spændende. Lad os kigge, hvad der står i den, så jeg lige kan åbne den. Ved siden er det magiske artefakt. Det må så være det her. Ja. Bring det hjem på hylden og læg dig så til at sove igen. Verden vil igen smelte sammen, når du sover. Okay.
Undskyld mig. Har du oplevet en rød verden? Nej, okay i hovedet. Okay, alt er som det skal være.